Jamen, så tror jeg, vi er ved at være på plads. Og jeg vil gerne starte med at sige rigtig hjertelig velkommen til alle sammen på vegne af Det Økologiske Råd. Vi er super glade for, at så mange her kunne finde vej ned i en villahave i Brønshøj i gråvejr. Og jeg siger selvfølgelig i særdeleshed velkommen til EU's klimakommissær Connie Hedegaard, til miljøminister Ida Auken, til Bjørn René Hansen, der repræsenterer Undervisningsministeriet, til Anne Grete Holmsgaard, der repræsenterer Energifonden i denne her sammenhæng, og til teknik- og miljøborgmester i Københavns Kommune, Aifa Bakal, og endelig til René Kremer, der repræsenterer COVI-fonden. Det er sådan, at det er Energifonden og COVI-fonden og Undervisningsministeriet, der har finansieret det hæfte og den film, som vi offentliggør nu. Men først et par praktiske oplysninger. Nu vil panelet her snakke de næste 20 minutters tid, hvorefter der er mulighed for, at I alle sammen kan stille nogle spørgsmål til paneldeltagerne. Når I gør det, så må I meget gerne stille et spørgsmål og stille det til én paneldeltager, for at prøve at give rum til, at alle kan stille spørgsmål. Og så har lydmanden spurgt, om I kan slukke jeres mobiltelefoner, eller i hvert fald sætte dem på lydløs. Så det var det rent praktiske. Ellers, så i forhold til det konkrete hus, så kan I jo se resultatet. Og baggrunden er den meget korte version, at vi har kigget på hus i 2-3 år. Vi vil gerne have et energi- og miljørigtigt hus med et sundt indeklima. Og det, der gik op for os på et tidspunkt, det var, at så var nødt til at starte fra scratch. Så vi købte et hus, rev det ned, og vi har faktisk fået det energi- og miljørigtige byggeri, som vi gerne ville have. Vores varmeregning for at varme huset op i ren varme er ca. 1000 kroner om året for 182 kvadratmeter. Vi har en negativ elregning, forstået på den led, at vi får penge retur, fordi vi ikke kan nå at bruge al den el, som solcellepanelet producerer. Vores vandregning og vores vandforbrug er det halve af en almindelig Københavns familie. Og derved så bidrager vi altså også til at spare på grundvandsressourcerne. Og endelig så har vi et super godt indeklima. Vi har overhovedet ingen problemer med skimmelsvamp eller lignende, så vi har fået det byggeri, vi gerne vil have. Det skal ikke være nogen tvivl om. Men en udfordring, som jeg lige vil påpege her til sidst, det er, at nu er det ikke alle boliger, vi bare kan skifte ud med nye boliger. Den helt store udfordring ligger i den eksisterende boligmasse. Den skal vi også have gjort noget ved. Og der har jeg nogle helt konkrete forslag med fra Det Økologiske Råd her i dag. Forslag nummer 1, det er en grøn omlægning af ejendomsskatten. Det vil også motivere alle de eksisterende boligejere til at energirenovere deres boliger. Forslag nummer 2, det er, at man får indført, at man betaler vandafledningsafgift, alt det regnvand, man tillader kloakken. For det er jo sådan, at husene i dag kan tillade alt det regnvand, de vil, til kloaksystemet, og så det slider på kloaksystemet, og renselæggende bruger ressourcer på at rense regnvandet. Det vil være meget bedre at få det nedsiddet til grundvandet. Så indfører man vandafledningsafgift på alt det regnvand, der tillades kloaksystemet, så vil det pludselig blive rentabelt at lave faskiner for privatpersoner. Og forslag nummer 3, det er, at der skal meget mere fokus på at nedrive nogle af de her rigtig gamle, slidte huse, der er fuldstændig utidssvarende, så vi kan få dem erstattet med moderne huse, så der ikke er en anden svagt bemidlet familie, der flytter ind i dem i håbet om at få et hus, og det de så får, det er en energiregning, de ikke kan betale, og et meget dårligt indeklima. Det kan ingen være tjent med. Og så skal også noget mere fokus på vandbesparelse omkring de store byer. Så altså, det var sådan set også en opfordring til, at man ikke glemmer den eksisterende boligmasse, for det er der langt det største potentiale er. Det er under 1% af boligmassen, der fornyes, og klimaudfordringerne er altså en størrelse, hvor vi ikke kan vente 100 år med at få løst de her problemer. Så det var så ordene herfra, og så vil jeg give ordet videre til EU's klimakommissær, Connie Hedegaard. Tak skal du have, Kåre, og tillykke til dig og familien. Det fantastiske er jo også, at I har faktisk gennemprøvet det et par år, så I ved, at det, du hævder her, at det rent faktisk også er sådan, når det virker, at det virker i praksis. Min mand sagde til mig, fordi det her, det er sådan nærmest den sidste time i min ferie, jeg er på vej til Bruxelles. Og så sagde han, mand, hvorfor i alverden skal du ud i et hus i Brønshøj? Og det er selvfølgelig også et rigtig godt spørgsmål. Men det er fordi, der jo også er noget enormt bekræftende i, at os, der sidder på forskellige niveauer og lægger overordnede linjer
sætter mål, siger, hvor vi skal hen i klimapolitikken. Altså, det er jo kun interessant, hvis der rent faktisk også er nogle konkrete mennesker, der rykker i det virkelige liv. Og det her står som et rigtig fint eksempel på, synes jeg. Jeg blev bedt om at sige på et par minutter lidt om, hvad EU gør på det her. EU kan sætte mål. I ved, vi har mål for 2020. Nu er vi gået i gang med diskussionen om, hvad skal målene være for 2030. EU kan sørge for, at det koster noget at forurene. Jeg håber, det stadigvæk er tilladt at sige i Danmark, det skal koste noget at forurene. Der skal være en pris på CO2. Vi får en forside. Det er i orden i min have. Vi er ved at udvikle nogle ressourceindikatorer, også på europæisk plan, fordi det er ikke kun om klima. Det her handler jo også meget om andre ting, tror jeg, andre vil komme ind på. Vi har et meget stærkt værktøj på EU-plan, der hedder standarder. Altså det overordnede bygningsreglement, det I ser her, det skal faktisk for 2020 være fuldstændig almindeligt for nybyggede huse i Europa. For 2018 skal det være fuldstændig almindeligt for offentlige byggerier. Så det her, det er et tidligt eksempel, men lige om lidt, så er det sådan, alle byggerier skal være. Det skyldes også standarder, der er sat i EU. Vi har ecodesign, at der også skal være krav til vinduer, til komponenter. Det er ikke nok kun at have det sådan helt overordnet til husene. Der skal, når man annoncerer med, at ens hus er til salg, så skal der nu stå, hvad energiklasse det er osv. Sådan noget kan EU også sætte regler for. Vi har fået ind, at 20% af hele EU's budget skal gå til at drive Europa i klimavenlig retning. På forsknings- og innovationsområdet bliver det 35%. Det er faktisk rigtig interessant, også for byggesektoren. Der bliver nogle ret interessante muligheder der. Så vi kan sætte den her overordnede ramme. Det er det, der er vores opgave i EU. Men det, der jo er vigtigt, når man gør det, er også i den diskussion, vi er i nu omkring 2030-målene, det er, at man kan vise, viden er der, løsningerne er der. Det er ikke raketvidenskab, det er sådan set at få bragt tingene op til skala, og det er det her et rigtig, rigtig godt eksempel på. Så kun to kommentarer mere. Det er også et fint eksempel på, at ja, det koster lidt mere at investere i det her. Men det er jo interessant, at det så ikke koster mere og mere. Og også, at der så er en el-check i stedet for en el-regning. At der altså kommer penge den anden vej. Og på den måde er det her jo i den lille skala et eksempel på det, vi står med i den store skala. At ja, det koster noget at lave grøn omstilling. Men det koster også noget ikke at lave grøn omstilling. Og det tror jeg altså er vigtigt også i den aktuelle debat herhjemme, ligesom at forstå. Det er ikke gratis at lave grøn omstilling. Hvis man gør det klogt, så kan det faktisk ende med at være en god forretning. Og den sidste pointe er, at jeg ved også i forbindelse med det her klimakatalog og så videre herhjemme, så er der nogen, der siger, ja, nu skal vi også passe på, at Danmark ikke løber alt for langt foran de andre. Og med al respekt vil jeg bare sige, pas nu på, de andre løber altså også. Tag til Tyskland, tag til Østrig, der er mange europæiske lande, som for eksempel på byggefronten, de løber også. Og igen er det altså et eksempel på, at alle kommer til at skulle løbe på det her område. Og hvis vi er dygtige, så laver vi det her i Europa på en måde, der skaber innovation i en byggesektor, der trænger til innovation. Og vi får de gode løsninger skaleret op, sådan at vi også kan eksportere det til resten af verden. Og derfor kommer der et jobaspekt her, der er rigtig, rigtig interessant for Europa. Det er i hvert fald sådan, vi ser på det i kommissionen. Og de gode eksempler, de er rigtig nyttige til den debat, vi står foran. Den svære debat om ambitiøse mål for 2030. Ja, Ida. Jamen, jeg vil gerne også sige tillykke til dig, Kåre, med det her flotte hus. Og man må jo sige, at det er noget af en housewarming, du ligesom har fået stablet på benene i dag. Det synes jeg er godt gået. Hvis vi ser på dit hus, så må man sige, at hele energidelen er jo noget, vi har arbejdet med i lang tid, og som er noget, hvor vi har netop, som Conny Hedegaard også har sagt, nogle klare standarder. Men der er jo to områder mere, i hvert fald, som du har taget fat på. Og det ene, det er materialerne. Altså det er det at få de miljømærkede materialer ind i huset. Og det andet er den måde, man kan bruge vandet på igen. Og det er faktisk to områder, som, det lyder måske som noget, vi skulle have fokus på længe, men som vi faktisk først er begyndt at få alvor at sætte fokus på de senere år. Fra regeringens side, der har vi nedsat både et panel og sat penge af til at få kigget på de her bæredygtige materialer, sådan så vi blandt andet får lavet en database, hvor folk kan finde ud af, hvad der er overhovedet tilgængeligt af svanemærket materialer. Hvordan kan jeg overhovedet bygge et hus, som ikke skal rives ned igen, når det skal rives ned igen, forurener helt vildt?
Forleden var jeg ude på sådan en gammel skole, der skulle rives ned, hvor der var PCB i væggene, og jeg skulle have fulddragt på og maske og støvler og vaskes af, inden jeg kom ud igen. Og man tænker på de børn, der har gået rundt der, men man tænker jo også på, hvad det er, man sender ud i omgivelserne, når man har bygninger som det her. Og det, at I nu har fået den her fokus, det er måske sent, men den er altså kommet nu her, og ikke mindst har vi fra regeringens side sat fokus på at få de nye materialer i brug. Et andet område, I har taget fat på, det er jo regnvandet. Og man kan sige, at i Danmark har vi noget vidunderligt, dejligt, rent grundvand, som vi jo, i stedet for at bruge det til at skylle toiletter med det, eller gøre rent med det, faktisk skal passe på og sikre, at vi har til fremtidige generationer. Så det, at I nu også har fået taget fat på at genanvende regnvandet, få os nogle erfaringer for, hvordan kan vi gøre det i bygninger, også den her størrelse, hvor det måske ikke er rentabelt de første år. Men det er ekstremt vigtigt for den her udvikling, at der er nogle pionerer som jer, der går foran. Fordi vi kan sætte nok så mange rammer og mål og nedsætte paneler og lave støttepuljer, men ikke, hvis der ikke er nogen, der gør noget ved det i virkeligheden, så får vi ikke de erfaringer, som for eksempel håndværkerne skal bruge for at kunne lave det næste gang, de står med et hus, der gerne vil have en tilsvarende løsning, som entreprenører, der laver større løsninger, kan få. Så det er helt afgørende for den her udvikling, at der er nogen, der går foran på den her måde og sikrer de erfaringer. Så derfor en stor tak også fra regeringens side. Og det er også derfor svaret til Connie Hedegaards mand, at det er jo derfor, vi er herude i dag. Tusind tak, Bjørn. Jo, og tak fordi I måtte komme. Og igen tillykke med det flotte hus. Tak. Jeg bliver misundelig nede. Jeg kommer fra Haslev. Der kunne jeg godt trænge til nogle af de her løsninger. Men jeg fik et opdrag, hvorfor undervisningsministeriet finder energi- og miljørigtigt byggeri vigtigt som led i undervisningen. Og det vil jeg selvfølgelig prøve at svare på. Det er regeringens mål, at Danmark skal være et grønt samfund og førende inden for bæredygtig innovation. Og det mål kræver langsigtet strategi, og derfor er det vigtigt at få hele uddannelsessystemet med på at tænke i grønne og bæredygtige baner. Og så skal vi sammen skabe en grøn generation, og den grønne generation skal opbygge kompetencer inden for bæredygtighed og miljø, så den kan være med til at bygge fremtidens grønne samfund. Og de ting kræver selvfølgelig både uddannelse og undervisning. Og i det, der er dette her projekt og byggeri og miljørigtig byggeri, det er en brik i det store spil. Konkret har undervisningsministeriet i forbindelse med UNESCO's 10-års for undervisning og bæredygtig udvikling, 10 år var perioden, eller er perioden fra 2005 til 2014. I januar 2013 afholdt to konferencer for institutioner med gymnasielle uddannelser, hvor et par af dagsordenspunkterne var bæredygtighed i dagligdagen og bæredygtige byer. Hvis man ser på formålsparagrafferne i de gymnasielle uddannelser, paragraf 2 stykke 4, der står, at uddannelsen skal have et dannelsesperspektiv med vægt på elevernes udvikling og personlig myndighed. Eleverne skal derfor lære at forholde sig reflekterende og ansvarligt til deres omverden. Medmennesker, natur og samfund og til deres egen udvikling. Uddannelsen skal tillige udvikle elevernes kreative og innovative evner og deres kritiske sans. Og her kommer igen dette her initiativ ind, og det er en vigtig brik, især for HTX-uddannelsen, og specielt for et valgfag, eller et teknikfag, man har, der hedder byggeri og energi, som er et A-niveaufag, der er specielt målrettet HTX-uddannelsen. Som tidligere nævnt, var et af formålene med de gymnasielle uddannelser, at eleverne skal forholde sig ansvarligt til deres omverden, hvorfor begrebet bæredygtighed og miljø får en central placering i tekniske og teknologiske fag, og her er det igen specielt på HTX-uddannelsen. Det afspejler sig i læreplanerne for profilfagene teknologi og teknik, og den grønne tankegang genkender man også nemt i eksamensoplæggene fra disse fag. Derudover kan projektet jo bruges på mange andre uddannelser. Det er nemt og lige til at gå til, og man kan konkret se, at det er noget, der batter. Vi kan heller ikke komme udenom, at boligmassen står for at henvide en tredjedel af landets samlede energiforbrug, så det er også et område, hvor det virkelig batter at gøre noget og lave en indsats for miljøet og bæredygtighed. Tak. Super. Tusind tak, Anne-Grethe. Ja, tak. Altså, jeg sidder her jo, fordi jeg er formand for Energifonden, som har været med til at give penge til den her publikation sammen med andre, der også sidder her ombord. Og hvad er Energifonden? Ja, Energifonden er en almen fond, som giver penge til projekter inden for energibesparelser og inden for vedvarende energi.
og giver det hovedsageligt set med et græsrodsperspektiv, altså nogen, der rent faktisk laver noget, hvor de prøver at flytte i den virkelige verden. Det betyder ikke, at kommuner og kommercielle aktører ikke kan være med, men det er ligesom set fra det andet perspektiv, og det handler om at få de, så mange som muligt til rent faktisk at involvere sig i at gøre noget, som realiserer det, som politikerne har lagt rammerne for ved at sige, at vi skal energiforbruget rigtig meget ned i de kommende år, vi skal bruge energi meget mere effektivt. Det her er set med mine øjne super, altså jeg har arbejdet med energi i rigtig mange år, og jeg synes, det er fremragende, både fordi det er et eksempel på lidt utraditionel renovering, må man sige. Man starter med at rive huset ned og lave et nyt. Men det, der også gør det så spændende, det er, at indeklimaet har været tænkt med fra dag et. Og det, synes jeg, er meget vigtigt, fordi selvfølgelig tæller økonomi for folk. Altså, hvor meget lavere energiregning kan man få, og hvor meget koster det investering at få den lavere regning. Men i det daglige er det jo indeklimaet, der tæller rigtig meget, og er afgørende for, om lavenergibyggeri og renoveringer får et godt ry eller et dårligt ry. Det er, at man oplever det meget mere lys som positivt, og man oplever det, at der ikke er kuldebroer og kolde hjørner, at der ikke er træk, at temperaturen er god både, når vi har sådan en sommer, som vi har haft i sommer, og når vi har en iskold vinter. Det er i virkeligheden fantastisk vigtigt for det samlede image, kan man sige, omdømme for det. Set med mine øjne, det her er også rigtig dejligt, fordi vi har et andet projekt kørende om erhvervsuddannelserne, sammen med Dansk Byggeri, hvor vi sammen med tre erhvervsskoler i Jylland laver et særligt modul, som skal træne eleverne i, eller de studerende i, at se bygningen som en helhed, så man ikke bare ser den som el, eller VVS, eller som murer, eller som tømmer, men ser den som en enhed, sådan at man også bliver lidt bedre til at rådgive brugerne, fordi det er jo ofte sådan, at den vi ringer til, det er en håndværker, og håndværkeren skal være rigtig kvalificeret til at give god rådgivning. Så jeg vil sige, hæftet her fitter fantastisk godt ind i det, og det snakkede vi allerede om, inden pressemødet gik i gang, at vi er allerede i gang med lige at kvalificere projektet lidt yderligere. Men tak til dig og din familie for, at I har gjort det her. Det er simpelthen super. Det er sådan et af de der praktiske eksempler, som bare skal spredes så meget som muligt, og også gerne via en engelsk oversættelse, så man kan se i andre lande, at danskerne er ikke tosset. Altså, der er også realiteter i alt det der grønne, vi går og siger. Tak for ordet. Jamen, tak. Eva? Jamen, tak. Tak, fordi vi må komme ind i dit hjem. Til Connie, så vil jeg sige, at i København er vi ikke bange for at gå forrest og løbe hurtigere end alle de andre. Vi har en, jeg tror, vi alle sammen er enige om, at vi skal nedbringe vores CO2. I København har vi en målsætning om, at vi skal være CO2-neutral i 2025. Når vi kommer ud i internationale sammenhæng, så kigger de på os og tænker, wow. Og vi siger, ja, det er ambitiøst, men vi tror på det. Og derfor så har vi også lavet en klimatilpasningsplan. Fordi vi bliver også nødt til at se i øjnene, at selvom vi får nedbragt CO2, så har vi gjort noget skade. Så der kommer klimaforandringer, og dem bliver vi nødt til at forholde os til. Og jeg vil sige nogle ord om noget af det arbejde, vi laver i forhold til klimatilpasningsplanen. Vi er den første kommune, som har fået lavet en klimatilpasningsplan. Og så har vi lavet en lille appendix, som vi kalder for skybrudsplanen. Og den har vi fået konkretiseret. Lige nu der er vi ude og har borgerhøringer og prøver at få inddraget københavnerne. Jeg tror, at de fleste af os kan huske juli i 2011, hvor København stod i vand på sådan en måde, som vi aldrig nogensinde havde forestillet os kunne ske. Personligt der stod jeg i min egen kælder med vand op over brystkassen, og så på et tidspunkt måtte jeg forlade mit kælderrum, fordi ellers så ville jeg begynde at svømme rundt i lokalet. Og sådan var der i rigtig mange af de københavnske kældre, så jeg er lidt misundelig på dit hus, Kåre. Den bekymring tror jeg ikke, du behøver have sammen med din familie. Og den bekymring har jeg stadigvæk, hvis det kommer. Klimatilpasningsplanen, skybrudsplanen, er et nyt infrastruktur, som vi skal lægge ud over byen. Som kommune laver vi de overordnede greb. Vi skal prøve at håndtere den regnvand, der kommer, på sådan en måde, at det ikke løber ned i vores kloakker. Vi skal på en intelligent måde guide det ud, der hvor det gør mindst skade, altså i Københavns Havn, i søerne eller andre store grønne områder, hvor regnvandet kan sive ned.
Men så er der også de her lokale tiltag. Altså, jeg synes jo, det er rigtig fint, og jeg er rigtig glad for, at det her er så hands-on. Fordi når vi kommer ud og taler med helt almindelige mennesker, som ikke nødvendigvis kender til teknikaliteterne, så kan det godt gå hen og blive uoverkommeligt og uoverskueligt. Og selvom vi fortæller, at rørene bliver lagt under jorden, og vi laver grønne overflader, så vi også skaber flere rekreative områder, så er der også rigtig mange, der tænker, hvem er min kælder? Hvem er mit hus? Så det her, det er helt lavpraktisk på en helt rigtig måde, så man kan overskue det. Og derfor så er det som kommune også rigtig vigtigt, at vi får etableret de gode samarbejder med andelsboligforeninger, med ejerforeninger, med grundejerforeninger. Så når grundejerforeningerne laver de lokale tiltag, at vi får dem koblet sammen med vores overordnede infrastruktur til regnvand, så det giver mening, at vi ikke laver blokeringer for hinanden, så vi sender vandet i den forkerte retning og får en oversvømmelse alligevel. Så tak, fordi det er så illustrativt. Tak, fordi at jeg som helt almindelig borger kan se, hvordan jeg kan bruge regnvandet til at vaske tøj, til toiletskyl. Og dine faskiner er også rigtig vigtige og nødvendige i fremtiden. Og så tak til Det Økologiske Råd, fordi I er med til at gå foran. Og så igen, Kåre, tak, fordi vi må komme ind i dit hjem og se det rigtig fine arbejde, I har fået lavet herhjemme. Jamen selv tak, og tak for det. Og René? Ja, og jeg vil også godt starte selvfølgelig med at sige tak for kaffeindbydelsen her til formiddag. Og i virkeligheden også tillykke med de sidste 2 år, I jo har boet i huset her. Og det synes jeg også er spændende, at vi har sådan et arrangement her faktisk, ikke på dag 1, men på dag 2. Og det vidner jo noget om, at der også ligger nogle erfaringer bag, altså den teori, der ligger bag her, ja, den kan I som familie stå indenfor. Jeg ved, der har været udfordringer med indeklima, og der har været problemer med overfølsomhed for skimmelsvamp i familien fra jeres forrige boliger, men I har set, at de løsninger, I har valgt her, det har virket. Så det synes jeg er en god kvalitet her fra år 2, kan man næsten sige. Men Grovifonden, som jeg jo repræsenterer her i dag, ja, vi har været med, og vi har valgt at støtte projektet her, fordi vi synes, det er et rigtig godt eksempel på, hvordan teori omsættes til praksis. Og vi har valgt også at støtte specielt den her kommunikationsdel med filmen og folderen her, fordi vi synes, der er en rigtig god mulighed på den her måde med at få gjort det her praktisk, også for studerende, for unge mennesker, der meget gerne fremover skulle interessere sig for ingeniørfagene og for de grønne jobs. Og så har vi jo også set her dig, Kåre, som den her ildsjæl, der står bag det her. Og når vi også tænker sådan lidt kommercielt, det har vi ikke udelukkende gjort her, men det gør vi jo i den virksomhed, jeg også kommer fra selvfølgelig, ja, så er det jo sådan nogle ildsjæle som dig, vi gerne vil promovere og have flere af og have med i vores rådgivningsbranche, og specielt inden for byggeri her, hvor du har gået foran og vist, hvordan det her det virker i praksis. Hvis man tænker sådan lidt for oven og kigger ned, har vi så brug for energioptimeret byggeri? Har vi brug for bæredygtig byggeri? Og jeg tror, der er ikke nogen af os her, der er i tvivl om, ja, selvfølgelig. Vi kan også se det på jeres hjemmeside, Kåre, ikke? Det her med, at verdens bygningers energiforbrug står faktisk for 40% af den samlede CO2-udledning. Og kigger vi på Danmark, ja, så er 7 ud af 10 boliger i den eksisterende boligmasse, ja, der bruger faktisk langt, langt mere energi end dagens krav. Så det siger også noget om, ja, vi har brug for det. Og hvis vi så kommer ned igen til huset her i jeres hus i Brønshøj, så synes jeg, at det rent praktisk viser, hvordan I har kombineret det her lave ressourceforbrug, I har haft ved bygningen her. I har en minimal miljøbelastning, og I har det her sunde indeklima. At det faktisk virker, og det kan lade sig gøre for sådan en dansk familie. Og jeg ved også godt, at det har ikke været den her business case, der har været drivende for jer. Der har også været I er drevet af ønsket om at gøre noget godt for naturen, og det synes jeg også er utrolig sympatisk. Men jeg synes da også, at det er spændende. Jeg ved, at anlægsomkostningerne til huset her, det er cirka 5%, I har øget omkostningerne for at bygge det her med. Og så ved vi, at I får en check ind for strømmen i stedet for at betale. Så det siger jo noget om, at skal vi videre med det her, og det er også på den måde,
vi ser det, ja, så skal vi også have nogle gode cases, der siger, det kan faktisk betale sig at investere i grøn teknologi og i grøn know-how for at få det her skubbet ud over kanten. Vi er gerne med til at afprøve og teste i det små, og så udnytte i det store. Nu er jeg sidste taler her, så jeg skal nok gøre det kort. Jeg har lige kun ét eksempel med det her med at udnytte den viden, man får i relativt små sammenhænge, og de teknologier, man kan afprøve her i det lidt større. Covi er faktisk også ingeniørerne bag Green Lighthouse, som også er et relativt lille byggeri, der ligger inde på inde ved Københavns Universitet, inden for enden af Tagensvej, som faktisk er det første offentlige CO2-neutrale kontorhus i Danmark. Og det er også sådan et ret lille projekt. Men alligevel har der været stor opmærksomhed. Vi har haft delegationer inden for Rusland og fra Kina og fra USA. Medvedev har endda været derinde, og sådan ret prominente besøg har vi haft. Og det har faktisk bevirket, at vi har fået projekter, internationale projekter. Blandt andet har vi et stort projekt i Kina, hvor vi indarbejder de lignende teknologier bare i et lidt større plan. Og det er jo sådan et rigtig godt eksempel på, hvordan den investering i grøn know-how, i sådan den rimelig lille del her i Danmark, ja, det faktisk også bidrager til, kan man sige, en øget forretning og vækst, den gode samvittighed, og så til nye grønne jobs. Så det er også derfor, vi har været inde og har støttet jeres projekt her. Så tillykke med det. Super. Tak. Mange tak til jer alle sammen. Giv det her anledning til spørgsmål, det gør det sikkert, men er der nogen, der har spørgsmål, så skal I bare markere, så tager jeg jer en efter en. Ja. Nå, ja, undskyld. For at lyden faktisk bliver rimelig god, hvis I kan ulejlige med at gå op til mikrofonen, det kan virke sådan lidt bureaukratisk, men det vil være super. Tak. Jeg hedder Ulrik Andersen, jeg kommer fra Ingeniøren. Jeg har et spørgsmål til Ida Augen. Du snakker om det her med vandgenbrug, og at det var en god idé, de havde gjort her. Men er det noget, som regeringen vil tage op og gøre til et lovkrav, at man i nybyggeri eller ved renoveringer skal lave vandgenbrug? Vi sidder og kigger på sekundervand i det hele taget. Man skal sørge for at gøre det her på en måde, så det er samfundsøkonomisk rentabelt. Og det vil sige, at nogle af de steder, det først vil give mening, er som sagt både i industri og måske til vanding og andre ting, at man kan genanvende vandet. Så jeg tror ikke, det bliver et lovkrav lige forløbig, at man skal have genbrug af vand i byggeri på den her måde. Men det er noget, vi hele tiden skal kigge på, og de erfaringer, Kåre kommer med her, kan jo også være med til at se på, at det er noget, der samfundsøkonomisk også giver mening. Hvor langt væk er det der industrikrav? Jamen det er som sagt et område, der er relativt nyt. Vi har haft en stor konference om sekundervand, hvor vi har kigget på det. Vi har et partnerskab sammen med FIBO, altså Forskning, Innovation og Videnskab og Uddannelsesministeriet, hvor vi har et innovationspartnerskab, der ser på sekundervand. Og de erfaringer vil måske kunne betyde et industrikrav, hvis det viser sig at give mening. Og jeg vil sige, at hvis man ser på nogle af de danske virksomheder, vi promoverer, når vi er i Kina for eksempel, så er det nogle af dem, der er utrolig gode til at cirkulere vand. Altså for eksempel er der et dansk firma, der kan få bilvask ned fra, jeg tror det er 30 liter til 4 liter per bilvask. Der er danske små renseløsninger, der kan komme med ind på store industrier og rense spildevandet, sådan som man genbruger 98% af vandet. Og hvis man tager Kinas udfordringer, så må man sige, at grundvandsspejlet falder en meter om året under Beijing. Så der vil faktisk ret hurtigt kunne komme tilbagebetaling på nogle af de her ting, i takt med, at der kommer højere og højere priser på vand i Kina. Plus at det vand, man får ind i sin industri, når man bruger sekundervand, det er afmineraliseret, og det vil sige, at det er bedre for ens apparater osv. Så der er mange fordele ved det her, men altså før vi gør det til et lovkrav for alle i Danmark, så skal det selvfølgelig være ordentligt afprøvet og gennemtænkt. Super. Og det er altså både en holdning og et standpunkt. Super. Tak. Er der andre? Så ja, Søren, hvis du går op til mikrofonen, så er du en guttermand. Ja, Søren Dyk Madsen fra Det Økologiske Råd. Jeg ved, at du har gjort meget ud af radaren, og du har beskrevet det ret meget i dit hæfte i den her sammenhæng. Du har ikke bare gjort ud af teoretisk at tage hensyn til at lave radondækning, men du har også gjort meget ud af, at det også skulle overleve håndværkernes byggeproces, så det stadigvæk var tæt, når du så skulle bo i huset. Kan du fortælle en lille smule mere om problemstillingen omkring radaren i et Københavnsområde? Og så lægger jeg over spørgsmålet efterfølgende over til Ida. Er det noget, I har i tankerne fra regeringens side at gøre en større indsats, både for renovering i forhold til radaren, men også radaren krav og nybyggeri?
Jeg vil meget gerne lægge ud og sige, at vi netop her i Brønshøj Husum, faktisk støttet af Brønshøj Husum lokalvalg, har gennemført radonmålinger i 20 boliger, hvor en meget stor del af dem jo havde soveværelse eller børneværelse i kælderen, og de overskred den øvre grænseværdi på 200 becquerel. Så det er en ganske alvorlig problemstilling. Radon er den næsttypiske årsag til lungekræft efter rygning, så radon er alvorlig. Det man gør med nybyggeri og gjort siden 1998, det er at man lægger en radonmembran ud. Men det som jeg jo hurtigt kunne se, da jeg gik herop på byggepladsen, det er, at hvis man bare lader den radonmembran liggende, de kører med tunge maskiner ovenpå osv., den ligger jo blottet ved alle væggene indeni, så bliver den jo gennemhullet som en si, for at sige det lige ud. Så det er fint nok, man har lavet et bygningsreglement med krav om radonmembran, men den bliver gennemhullet som en si under byggeprocessen, så nytter det jo ikke noget. Derfor måtte jeg bede håndværkerne om at afdække radonmembranen, hvilket de også gjorde, men det har de faktisk ikke gjort før. Så det er meget vigtigt. Derudover har vi lavet et radonrør, hvor vi har et rør helt nede i det kapillærbrydende lag under huset og op til over taget. Luft, det er ligesom vand og os andre. Det vil gerne den vej, hvor det er lettest. Og derved så siver radon holdt i luft fra under huset, altså op gennem røret og ud over taget, fordi der skal det ikke trykke sig op igennem et fundament i revnersprækker. Så det er rigtigt, vi har gjort noget, men altså det der med at radon sikre, det er utrolig vigtigt, men det er også vigtigt, at den obligatoriske radonmembran ikke bliver gennemhullet. Og det gør den altså. Hvis man har været ude på en byggeplads, så lægger de en membran ud, så kører de jo betonplaner og hvad ved jeg, hen over den. Der ligger murstensrester, der bliver jokket ned i osv. Det er meget, meget vigtigt, at man ikke bare får regler på en radonmembran, men rent faktisk også for radonmembran ikke bliver gennemhullet som en si under byggeprocessen. Og det er nok i virkeligheden den egentlige udfordring. Ja. Ida? Ja, altså nu må jeg tilstå, at radon ligger under klima-, energi- og bygningsministeren, så jeg er ikke ekspert på det, men jeg vil tage den erfaring med videre fra Kåre, at den obligatoriske radonmembran også skal sikres i byggeprocessen. Det er nok mit bedste svar. Super. Er der andre gode spørgsmål? Ja, Jesper? Jesper Thornbjerg fra Nyhedsbladet Dansk Energi. Nu er energiministeren jo ikke, så jeg kan jo godt stille et spørgsmål om solceller. Sagde du virkelig, at I får en check tilbage fra elselskabet, at I producerer så meget? Ja. Vi har et 4 kW solcelleanlæg, der producerer ca. 3.500 kWh om året. Vores årlige forbrug er 2.800 kWh. Det vil sige, at vi producerer altså ca. 700 kWh mere, end vi forbruger. Og det får vi penge for. Så er det sådan, så netselskabet også har tænkt sig at tage penge for, at vi leverer el til nettet. Det er jo sådan en stor diskussion, om de kan få lov til det. Men de varsler faktisk med en afgift for op til 1.000 kroner. Og det er klart, at bliver den realiseret, så vil vi gevinst med vores ekstra elproduktion. Men som det er nu benhårdt, ja, vi producerer mere el, end vi forbruger, og det får vi i princippet penge for og penge retur. Hey, Conny, taler lige noget overhovedet på dig. Ja. Så jeg lige må stille et helt andet spørgsmål til dig for Kåre. Det er jo helt vildt fascinerende, at Green Lighthouse nu bliver opført i opskaleret version i Nanjing over i Kina. Hvordan kan vi opskalere sådan noget her? Hvem er det, der skal tage fat? Ja, så her der kan vi se, som sagt, hvordan man gør det i relativt lille skala. Men vi har jo sådan set mange af de elementer, der bliver indbygget, eller der er indbygget i huset her, blandt andet med vandkredsløb og med solceller og med varmesystem. Det bliver jo brugt sådan i moderne både boligbyggeri og erhvervsbyggeri. Så man er jo ved at komme derhen af. Og det som der er meget fokus på, når det her skal indbygges i kommercielle bygninger, det er jo tilbagebetalingstid og økonomi. Og der må vi sige, det er måske knap så meget sådan den grønne samvittighed, der kommer til udtryk der. Men der tror jeg, det er vigtigt, at man også får fortalt, at der er faktisk også en god case i at gøre det her, og faktisk for at kigge på de tilbagebetalingstider, der er, så vil man kunne øge det endnu mere. Tak. Super godt. Er der andre gode spørgsmål? Det synes... Jo, ja. Ja. Peter Bakker, forsker på DTU Compute. Har huset her et speedometer,
Altså, vi er jo i gang med at ombygge hele vores energisystem til at være baseret på de her vedvarende energikilder, som vi ikke altid kan regne med. Og nu sparker du nogle gange noget energi ud, og så regner du bare med, at resten af systemet kan acceptere det. Men vi er jo simpelthen i gang med en stor revolution her, og vi skal virkelig tænke os om at analysere de her ting ordentligt, inden at vi tager beslutninger for, hvad for nogle ting, for at gøre det billigt, ikke? Men har det har du tænkt i de baner, er der et speedometer i huset, og den slags ting? Det er der. Der er en elmåler, der virker begge veje, og der fjernkommunikerer med energiselskabet. Det, som vi jo så ikke kan garantere, det er, at den el, der bliver produceret her, så rent faktisk, at der er behov for den, når den bliver produceret, og hvad den så går til. Men du har fuldstændig ret, det er de lange, seje træk, vi skal i gang med her, og vi har brug for noget energilager til den stigende mængde fluktuerende vindenergi, for eksempel. Men det er jo så i form af elbiler, i form af varmepumper, dels individuelle, men også store industrielle, og selvfølgelig skal vi sammentænke hele det energisystem, så det kommer til at spille sammen. Det er der ingen tvivl om. Det er også derfor, at det solcellepanel, vi har valgt her, det var et. Vi blev nødt til at estimere, hvor meget el vi brugte. Og i princippet, så selvom vi sparer meget på elen, så havde jeg ikke troet, vi kunne komme så lavt ned, som vi gør. Så vi havde egentlig prøvet at dimensionere solcellen, der nogenlunde matchede vores forbrug. Men vi kan altså ikke nå at bruge så meget el, selvom det i forvejen er meget lavere end gennemsnitsforbrug. Så vi havde prøvet at balancere det nogenlunde. Men du er ret, der er tidsfaktoren, hvornår der er produktion, hvornår der er forbrug. Men der skal vi altså have nogle eksterne balancekapaciteter ind i systemet. Elbiler, varmepumper, nok de mest oplagte. Ja, vi har dem jo stående her, husene. De er jo, og det her kan du slukke for en dag eller to. Mm. Så det er det, vi også tænker, vi skal have gang i termiske system af energisystemet. Det kunne man godt forestille sig. Jeg tror nu, at det med at slukke for et hus en dag, i princippet er der jo ikke noget vejen for det. Nu arbejder jeg meget hjemme. Det vil nok give nogle udfordringer, men du har jo i og for sig... Ja, varmen bare, ikke? Ja, varmen kunne man jo sagtens... Det er varmen, jeg tænkte på. Varmen kunne du sagtens slukke, men vi er ikke en nettoleverandør af varme, så kunne du få nogle varmepumper ind i husene omkring. Men sit område som det, jeg tror ikke, det er så oplagt, fordi der har vi jo fjernvarme. Jamen, den kan vi så også aktivere, ja. Så skulle vi snarere have en central varmepumpe, hvis der virkelig blev behov for det, på varmeværket, altså en industriel varmepumpe, der har en meget højere kopfaktor end de små individuelle varmepumper.